Jamen, mit navn det er Silas, og jeg er 18 år gammel, og jeg bor i Viborg Centrum by, i min egen lejlighed sammen med en bofælle, som hedder Simon. Ja, men hvad er der at fortælle? Jeg kan godt lide at skate, og jeg kan godt lide at stå på ski, og jeg kan godt lide at prøve så mange grænser af som overhovedet muligt, når jeg er ung, og min krop er til det, eller det er den jo så ikke lige pt. Grunden til, at jeg ikke skater så meget for tiden, det er fordi, at før sommerferien, der kom jeg til skade med mit knæ. Mig og nogle kammerater var ude og skate i Skive, hvor der er en stor skatehal. Og jeg ville prøve at lave en frontside, og det gik ikke så godt, så jeg landede lidt forkert på mit knæ og kom til skade på den måde. Så jeg har holdt mit skating lidt ved lige, desværre, selvom jeg godt vil i gang igen, og prøver lige så stille at presse mit knæ lige så stille mere, men hvis jeg presser det for meget, så belaster jeg det også, og så kan jeg få en længere vej skade, altså på et par år. Det har jeg ikke lyst til, så derfor prøver jeg ligesom at passe på det så meget jeg kan, både på det, altså et idrætsplan og skate og ski. Jeg håber meget, at jeg bliver klar igen til skisæsonen, som vi er ved at gå ind i nu. Jamen mit skiløb, det er noget, der altid har ligget til familien. Jeg tror, jeg var 3-4 år gammel, da jeg startede med at løbe på ski første gang, og det var altså en fuldstændig almindelig familietur til Norge, tror jeg det var. Hvor har vi været henne? Hemsedal, tror jeg, var mit første sted. Og jeg lærte det bare på 3 dage, så tror jeg var sammen med min far på de grønne løjper, og i en alder af 4 år, der var det ret tidligt at starte med at løbe på ski, og jeg har fået at vide af mine forældre lige siden, at de kunne godt se på mig, at jeg havde helt klart, det sad bare i mine ben, at jeg var skiløber, og at det sad bare i min krop, og jeg vidste, hvordan at jeg skulle bremse, og jeg vidste, hvordan jeg skulle parere hurtigt på pisterne, så det gik lynhurtigt med at lære det. Og så lige fra, da jeg var 3-4 år, 5 år gammel, så har vi bare været på skiferie hvert år. Nogle gange 2 år. Min far er også en rigtig god skiløber. Og har derfor altid været interesseret i at tage os med på skiferier generelt. Og så her hvor jeg er blevet, jeg er som sagt 18 år gammel nu, og var afsted første gang, bare mig og min kammerat Tobias, der var vi afsted sidste år til Østrig. Og det er jo helt klart noget andet, når man har frie trøjler, og man har selv overblik over, hvor skal vi nu tage hen, skal vi nu tage til de sorte løjper, eller skal vi tage en tur i parken og stå på ski, eller skal vi køre off-piste, eller hvad er det vi skal? Du kan spørge en professionel skateboardløber og sige,
hvad kalder du skateboarding? Og så siger han, jamen det er min livsstil. Altså, så for mig er det ikke nogen livsstil. Men for mig er det fritid. Tror jeg. For mig er at skate og løbe, altså det er fritid. Det at løbe på ski, det er det, man ser frem til hele året, når der ikke er vintersæson. Altså min drøm er jo nok at kunne leve af at stå på ski.